anerkendelse af åndsvidenskab i Danmark. Vi er underlagt en lov, som ikke er lavet på Christiansborg. Kvantefysikerne, de siger jo, vi er omgivet af information. Hvad for noget information? Altså, jeg kan skrive en bog om hele mit sexliv. Ja. Det er ikke fordi, den er særlig tyk. Men, det ville være mere interessant for medierne, end hvis jeg fortæller om det, jeg vil brænde for. På aramæs, der findes der ikke et udtryk for synd. Altså synd, det findes simpelthen ikke på det sprog, Jesus taler. Det er de helt store ting, der er op at vende, når musiker og metafysiker Lars Muhl er gæst i studiet i Dinas talkshow.